Velkommen til Hashtag Sport Fyn med Abeltrup og Rasmussen, og det er kollega Leif Rasmussen, og jeg hedder Niels Abeltrup, og vi skal tale om kampen, Superliga-kampen på søndag mellem Randers og OB, så selvfølgelig kl. 13 på søndag med Gudenåden hedder det stadigvæk, den haler vi lige frem også. Ja. Og ja, man skal jo lige samle sig her nogle dage efter, her i timerne, her i døgnene efter landskampen. Det prøver vi på. Vi prøver at se fremad, som vi skal i moderne journalistik. Hvad skal vi se frem til, Leif Rasmussen? Ja, nu siger du, at det selvfølgelig er kl. 13 i Randers, men det er jo i vore dage, eller det er jo et kamptidspunkt, som er lidt unormalt. Det var det ikke i gamle dage. Men så OB skal stå tidligt op. Ja. Og man kan jo sige, at de kommer fra en succesoplevelse. Hvis nogen skulle have glemt det, så har de faktisk vundet 2-1 over AGF jo. Hold da fast, ja. Det har vi ikke glemt. Ja, efter 6 nederlag i træk. Men det ændrer jo ikke ved, at OB skal stramme sig an nu. Ja. De ligger nummer 13 i en Superliga med 14 hold, og det var ikke meningen. Det er ikke ligefrem flot. Det er ikke flot, og nu kan jeg sige, at næste runde, når den er spillet, så har alle hold været igennem én gang. Det vil sige, at man er nået halvvejen af grundspillet. Og situationen er jo lige nu, at OB er 7 point fra top 8, ikke engang top 6, men top 8. Det er ikke nogen prangende situation, må Nej, det er det ikke. Altså, og de der 5 point, dem skal de ligesom i hvert fald, jeg vil sige, inden vinterferien have minimeret, så ja. Man ligesom kan sige, når man går ind efter juleferien her, at OB er stadigvæk med på en eller anden måde. Altså, det er vel det, det handler om, som jeg ser det. Altså, man skal, det der med slutspil, skal man nok pakke lidt væk, for jeg synes, der er nogle hold, der ser... Blandt andet Randers, der ser stærkere ud. Ja. Er klart stærkere ud end OB i det lange. Hvad er det, der gør Randers så stærke? Hvad er det, disse jyske hængste kan? Jamen, jeg mener, at de på et tidspunkt har de ansat Colin Todd fik fat i noget rigtigt. De ansatte en mand, der var meget britisk, meget enkel i sin måde at spille fodbold på. Og der var de så heldige at finde de spillere. Tydelig i sin stil, hedder tydelig, det. Tydelig i sin stil. Og måske knap så fixeret på alle mulige røde tråde og boldbesiddelser. Hvad ved jeg? På tværs og sådan noget, ikke? Ja, sideforskydning. Der er bare nogle helt klare linjer, som man stadigvæk kan se på det hold, Randers har. Ja, og vi tipper vel Randers til at slutte i top 6, helt klart. Men det er jo en klub, der aldrig har vundet det danske mesterskab. De har vundet meget bekendt lidt medaljer, og de har også vundet pokalfinaler. Pokalfinaler. Men er det i år, de bliver dansk mester? Er de ikke medaljekandidat? Lumsk medaljekandidat? Jo, lumsk medaljekandidat, men ikke... Nej. Ikke, altså, jeg har den glas klar opfattelse af FCK vinder det mesterskab, og det er jo nemt nok at sige. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der skulle ske ellers. Nej, Brøndby har også vist nogle svaghedstegn indimellem. Brøndby har jo lige netop spillet 2-2 mod Randers, hvor Brøndby førte 2-0. Ja. Så Randers kommer jo med et mentalt boost, som det hedder. Altså efter boost, spille 2-2 i Brøndby Stadion, det er der ikke mange, der gør. Men det er jo det kendetegner Assens, ikke Assens, det er, fordi du kommer fra Assens. Randers, det var en tanketorsk. Det kan vi godt snakke om. Ja, det kan vi tage senere. Det er jo, at det er fysikken hos Randers, som jeg ser godt bestykket på kiloene hele vejen rundt. Ja, også i angrebet, ikke? Michael Isak og pokker, de hedder, ikke? Ja. De går så tit den, ikke? Og hvis man ikke kan finde på andet i fodbold og få tingene til at fungere, så kan man altid spille fysisk, og så kan man altid spille sikkert og disciplineret, og det er jo det, vi har set Polen gøre, det er jo det, vi har set Montenegro gøre. Ja. Hvis ikke man kan andet, så kan man i hvert fald beherske nogle direkte ting i fodbold, nogle enkle midler, og det kan Randers. Kan OB også det på søndag? Hvordan skal Randers slås? Hvordan skal der hives point hjem? Ja, men det er så vanligt, når det er OB, så skal man modstå modstanderens fysik, og så skal man udnytte, at man måske er lidt bedre til at spille den rundt. Ja. Og det, man kan sige, må AGF modstå OB vel ikke deres fysik de første 25 minutter? Nej. Der var de så bare heldige at overleve, og efterhånden så fik de så spillet sig ud af det, og det er vel noget af nogenlunde samme recept, at OB skal komme med. Nu kan man så sige, at Rasmus Festersen er stadigvæk ud med en forstrækning, men han spiller heller ikke mod AGF, så man ikke de spiller med Jønsson og Anders K. Jacobsen helt i front igen. Men uden Festersen, så bliver det lidt sværere at spille i de her berømte mellemrummer og alle de der finurlige spil, som OB også har stået for i de sidste par år. Ja. Midt i alle de momentane problemer, eller tilbagevendende problemer, de har haft. Så jeg synes, det er lidt spændende, om han vil bruge Nana Welbæk igen fra starten, og så Ken Nielsen, fordi der så man da et eller andet. Jeg synes, det var en positiv oplevelse, Nana Welbæk mod AGF. Ja. Han er ikke mere end 1,50 meter eller sådan noget, mindre end Usuna. Ja. Men han kommer rundt på banen, og han kan også godt slå de lange diagonaler og arbejder godt. Og
Lille og vågen. Lille og vågen. Og en mørk udgave af Allan Simonsen, hvis man siger på den måde, at han kunne også vinde taklinger, Allan Simonsen. Han kunne bestå i nærkamp. Ja. Piri fra Brøndby kan jo noget det samme. Ja. Så, men man kan så sige, at Randers har så et problem med en af deres farvede spillere, kan man vel sige. Ja, ja. Masango. Masango? Ja, hvad er det for noget? Jamen, han giver ikke spille fodbold, så man har en kontrakt i Randers, ja. Fordi han er skuffet over, at han ikke kom til OB. Ja. Til en formentlig bedre kontrakt. Ja. Er det ikke nogen af de her grimme spil, vi ser i moderne fodboldverden, hvor der sidder en agent bagved, eller spilleren vil væk, han har kontrakt, men så laver han alle mulige optrin og skuespil for ligesom at provokere klubben til at løse kontrakten, efter han er transferfri og kan høste hele kassen. Så har jeg kun tilbage at sige, så må han bare lade være. Altså, ja. Så må han spille med U19-holdet. Ja. Der er ingen kære mor. Han var ellers imponerende god i noget af det, vi så sidste år. Ja. Men det der, han kan ikke bare skyde skylden på sin agent. Altså, det er ham, der har valgt agenten. Så er han sat ned til ungdomsholdene og træne med dem i en grusgrav ved siden af det flotte stadion. Det er flotte vilkår, men sådan er betingelserne. Det er et skarpt træk af ledelsen i Randers. Det er det. De har sat en stopklods op, og han er selv ud om det der. Ja. Nu er landskampen, for at vende tilbage til den. Jeg kunne ikke lade være tænke på mig hjem, at landsholdet mangler jo sådan en træfsikker herre, som Randers engang præsterede. Her har vi et program fra B9 Randers i 85, og her står en ung og nypudset Lars Elstrup fra Randers. Dengang hed de Randers Freja. Og angriberne på det danske landshold, de er okay, de er gode, de er stærke, men træfsikkerheden, den sidste overbevisning i afslutningen, der kunne vi altså godt bruge den herre her. Det mener han garanteret også selv. Det gør han, det kan jeg sige dig. Og Randers har jo altid, de havde også en Lars Jakobsen engang. Ja, Lars Jakobsen. Jamen, OB blev mester i 89 med Lars Jakobsen og Lars Elstrup, ikke? Ja. Altså, det er de to, deres seneste mesterskab er jo Randers drenges skyld, kan man næsten sige. Her kan man i øvrigt se, at programmet for B9 er sponsoreret af et berømte diskotek Tordenskjold. Så der er sket noget siden. Ja, det findes ikke mere. Nej, det findes ikke mere. Der er nogen, der stadigvæk leder efter. Der er så meget, der ikke findes mere. men Randers findes mere. Fodboldkulturen. Ja. Hvor meget kultur er der tilbage i OB elitekultur nu? Hvornår begynder det her at vende? Ja, du skal ikke komme med en stor redegørelse, men skal man være tilfreds med bare, at det hele handler om at undgå nedrykning eller minimere afstanden til midten? Nej, det skal det ikke handle om i længden, vel? Altså, men det ender jo nok med, at de havner i et mellemår igen. Ja. Men så skal de jo mestre den der balance med at sige, at så kan man ikke til jul eller til sommer smide 8-10 spillere væk igen. Nej. De bliver nødt til at i hvert fald tro på 80% af dem, de har nu. Ja. Og så håbe på, at nogle af deres ungdomssatsning begynder at give pote. Ja. Der er jo nogle tiltag. Og så er der også et transfervindue i januar. Der er et transfervindue, hvor man lige kan finde en rigtig eller to rigtige spillere. Ikke? Ja. Hvor langt er OB egentlig fra at have et klassehold? Det er behøver vel ikke mere at være mere end et par spillere, trods alt. Ej, de rette profiler. Ja, men en mere fysisk angriber, ikke? Der har lidt måske bedre teknik end Thomas Mikkelsen. Ja, det er en hård branche, det her. Det er en hård branche, ikke? Godt tænke os en mere kreativ midtbanespil også, men så er vi allerede ude i dem der koster penge. Det ved vi jo. Men det er spændende nok, for man må jo også sige her efter det seneste nederlag for landshold, der er fokus, det skal tilbage på Superligaen, fordi det er her alle, man kan veje og vurdere og tippe og forudse og spekulationer. Landshold, det ender jo igen med at blive sådan noget lidt devalueret, uinteressant noget. Hvis ikke man slår Kazakhstan, og så kommer den lange vinter. Så på en eller anden måde kan vi jo godt glæde os til den her Superliga igen. Jamen det kan vi da helt klart. Altså, nu kommer der også nogle spændende kampe for OB. Altså, hvis de skal jo helst have point i Randers, ikke? Fordi så kommer... Ja, så skal de jo på midtugetur til Vendsyssel i pokalturneringen. Hold da fast. En lumstur i... Ja, vi har mange glæder. Langt mod nord, og så kommer der hjemmekamp mod FCK. Ja. Hvor er pointen anden her? Det er jo det, der er spændende, ikke? Ja. Fordi så kommer Silkeborg. Ja. Så skal de til Silkeborg, så har de også Lyngby. Ikke? Altså, så kommer nogle af de kampe, hvor man igen siger, her troede vi nok, at I var favoritter. Men det er klart, OB er en situation nu, hvor de ikke er favoritter mod nogen. Men altså, Randers, det er jo heller ikke, det er jo ikke Atletico Madrid, vi snakker om. Selvom spillestilen er lidt derhen af, så er det jo ikke en umulig opgave. Det er jo ikke sådan, at OB behøver at bæve i de korte bukser og stramme shorts for den her kamp. Det synes jeg heller ikke. De skal bare være skarpe og koncentrerede i de der par chancer, de får. Altså, de har jo haft lidt som et landshold også. De har heller ikke vidst, hvad de skal, når de står for en målgave. Ikke? Altså, skal man hætte bolden nedad eller opad? Skal man kigge på målmanden? Skal hætte man, nedad? Hvad sagde jeg? Man skal hætte nedad. Jeg skal hætte nedad, ja. Skulle de også have gjort i landskampen? Ja, lige nøjagtigt. Altså, nu er jeg selv inde på, at vi kommer til at snakke om Niklas Bentner i går, som vi jo
kunne døde mig har været på nakken af, på grund af, ja, på grund af mange ting. Ja. Men vi husker alle sammen den kamp mod Italien. Ja. Han steg op og hættede den nedad. Ja, nedad. Ikke ret hårdt. Mod målmandens løber, kontrapil. Ja, han har ikke en chance, målmanden, for at nå den, når han hætter den på den måde. Og det skulle have Cornelius og Yusuf Poulsen, og hvad det hedder, have husket. Ja. Der er mange ting, man skal huske i fodbold, og OB kan passende også slå op i grundbogen for fodbolden. Fodboldens ABC, den kigger vi på søndag igen. Og hermed glæder vi os til søndagens kamp i Randers mellem Randers og OB.